20. december. Kan I smage det? Det er juleaften lige om lidt. Jeg glæder mig. Men først så skal vi have den 20. låge i Delicious julekalender. Og i dag der skal vi lave en squat-variation. En variation, der hedder sumo squat. Den ser sådan her ud. Stil dig ud, bredstående, så brede af hofterne. Tæerne peger udad. Spænd op i maven. Tip i bækkenet, så du lige får numsen ind under dig. Du sætter hænderne bag siden. Så squatter du ned, ligesom en squat. Lidt tilbage med hoften, og så godt ned her. Svammer. Presser igennem hæle, spænder ballerne og spænd igennem. Det var en. Ned igen. 2. Godt ned. Pres igennem ham. 3. Sådan der. 4. 5. Gør vi sådan her, så du kan se den side. 6. 7. 8. 9. 10. Og spænd. Vi tager lige 5 mere. 11. 12. 13. 14. Sidste. Og pres. Spænd. 15. Sådan. Og husk, du kan lave øvelsen lige så mange gange du har lyst til. Rigtig god fornøjelse. Vi ses i morgen. Hej.